Inden den her video lige starter, skal jeg lige huske at sige, at den er sponsoreret, men ikke betalt af EF Sprogrejse. De har sendt mig afsted her til USA, hvor jeg er, hvor jeg har været på ferie i de seneste 2 uger. Ja, now you know. Velkommen til en ny vlog. Det vi skal i dag, ikke også? Det er, vi skal ud og shoppe. Fordi vi har været ude og shoppe et par gange nu. Men det har været mislykket alle gangene, fordi det har været nogle lidt lortesteder, vi har været ude og være. Først var vi i Miami, som jeg sagde i min sidste vlog. Der så ikke så meget af, fordi der ikke var så meget film. Fordi der ikke var nogen butikker, man sådan rigtig kunne se. Det var sådan meget street art område, tror jeg det var. Og så bagefter det, så var vi ligesom, hvad fanden vi går? Ja, så var vi i Disney World i går, og det var en rimelig stor fiasko, fordi det var slet ikke som forventet. Så i hvert fald, så det vi skal i dag, det er, at vi skal ud i et indkøbscenter her i, her i Orlando, og det skulle være rimelig flæk og sådan noget shit der. Jeg har lidt nogle overvejelser om at købe et kamera måske, fordi at, jeg overvejer lidt full frame, men det kan være, at jeg ikke køber det alligevel, fordi jeg tror, at jeg måske bare køber det i Danmark, fordi så koster det på 1000 kroner mere, så har man ligesom dansk garanti og sådan noget shit der, hvis der skulle ske noget med det, så er det også et kamera i forvejen. Og, det er faktisk ikke så billigt igen at købe ting i USA, som jeg troede det var. Folk de tror ligesom bare, at alting er billigere herovre, det er bare sådan, man sparer en masse penge eller sådan lidt. Det gør du egentlig ikke. Prisen er stort set det samme, fordi bundprisen er det samme. Du betaler bare 25% moms derhjemme, og her der betaler du kun sådan 7% i den her stat, vi er. Det er meget forskelligt per stat. Jeg tror, at New York er sådan noget 12% eller sådan noget. Så det kommer an på staten. Så hvis det er sådan, det er kun lidt af momsen, man egentlig sparer. Det er ikke fordi sådan, selve prisen er så meget billigere igen. Det er bare en FYI. Jeg har ikke set så meget igen, der er billigt, og maden er herovre, den er ikke lige så meget billigere igen. Det tror man bare, den er, fordi man tænker, at dollar ikke er så meget værd, som den er. Men den er faktisk op på 6,5 næsten, når man også køber dem. Det begynder at blive lidt dyre, men i hvert fald, så skal vi derud i dag. Og jeg skal lige få pakket ting og sådan noget shit der, og smutter vi derud. Så er vi kommet til indkøbscenteret, det er voldstort, ikke også? Man kan så ikke lige se det her, men det er giant ass shit, boy. Så vi skal lige shop. Det er så helt stort der, mand. Det er ikke lige så stort som Aalborg Shopping Center, men næsten. Hvad så sammen? Vi har været ude og købe lidt. Jeg har været i Urban Outfitters og købt 2 t-shirts. De har synes intet til mænd der. Vi har ikke været i nogen butikker nu, hvor det nærmest har noget til mænd. Du har fået købt et AirWatch, så du skal ned og bytte nu, eller hvad? Ja. Han har også lige fået købt et par AirPods, men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal købe. Han er over i Best Buy, men den ligger sådan en kilometer væk og sådan shit der. Okay, jeg har lige været i Foot Locker, det har Luca også lige der, men vi har købt et par slippers, som der ligner vold meget. Nogle Louis Vuitton, nogle Avenue. Det er fra Vans af. Vi skal prøve på at prank nogle af de andre drenge senere med, at vi har købt Louis Vuitton. Er det det, vi gør? Det er det. Er det det, jeg gør? Det er det, du gør. Er det det, jeg gør, det der? Det er det, du gør. Er det det der med den der også? Ja, med det hele. Så er det gang på lager, mand. Jeg græder. Jeg er bare sådan en cheapo fucker, der har brugt sådan omkring ja, små 1000 kroner, ikke også? Og så er der lige... jamen altså, whatever, ikke også? Lige 8,5, sådan der, og hvad så? Og du har købt underjohns, eller hvad? Underbukser. Underjohns, ja. Rigtig pænt. Må se. Skal vi lige som Fjell Aarhus lave sådan en undertøjsskole? Har hun lavet det? Ja. Filmer den nu? Ja. Hej. Jusse! Vil du vlogge med mig? Hej, vloggen. Jo, den gør. Og jo, den gør. Han har lige sat den i gang. Hvor er min telefon? Den er min taske. Hvad er den? Ej, så sig dog stille. Jusse, kan du ikke lige tjekke, om den er i din taske? Jeg kan ikke finde den. Jo. Ja, okay. Og vi... Okay, du tager over. Ja, nu ved jeg ikke, hvad min telefon er. Åh, for fanden! Har sten i foden! Åh, eller nej, i skoen! Jeg har ikke min telefon. Svæv. Mener du det, Jusse? Ja. Jeg ved ikke, hvor den er så. Jeg har den ikke. Svæv, så jeg glemt den derinde. Nu skal jeg gå i panik nu! Tag kameraet! Ej, hallo Jakob, tag kameraet! Jeg kan ikke finde min, jeg kan ikke finde min telefon. Du er stum. Ej, der er some problems. Kan du Josef, vil du gå med mig ind? Ej, hvad? Vil du gå med mig ind? Ej, kan du ikke lige tage den her? Nej, hvorfor? Den ligger ikke i din taske. Jamen, jeg vil lige tjekke en gang til det. Her. Du må holde kameraet med, så du tager godt. Okay. Filmer den egentlig? Fordi jeg skal ind og hente den, hvis den ikke er der jo. Hvem er så dum og glemme? Hvorfor har du gang med at tømme i din taske? Fordi at hun tror, at den ligger i min taske. Det gør den ikke. Hvad fuck er det her? Det gør den ikke. Run. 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 Skal vi se noget? Vloggen, vil I se noget? Jakob, vis det. Vise det. Ups. Jeg tabte den efter mod guldvandet. Der er der bare. Så kunne hun bare lige få sig en løbetur. Bare lade hende løbe. Nej, altså, hun kommer jo ikke tilbage igen. Nej, det er rigtigt, hun kommer ikke tilbage. Vi kan ikke se. Isabella! Isabella! Hvor er kom! Den er her! Fucking dum. Det er fede hovedet. Jeg ved ikke, det tror jeg har gjort det. Jeg skal ikke se. Hvad gjorde I? Nice. Det gjorde I.
Au revoir, ça va? Hello, ça va? Bonjour, ça va? Mettez-moi dans le vlog, hein? Oui, si. Fuck, du dum, han havde den i sin lomme. Har du den i lommen? Var det, hvad man lægger? Din fede idiot! Du er efter, du er på gulvet, da du gik ud. Skal vi se først? Altså, jeg kan også bare have den efter, der på gulvet der, men... Fuck, det var hot det der. Jeg gik ud af døren jo, så lå den bare på gulvet, tænkte jamen, den tager der bare. Det er, når man er et dårligt kønge. Fordi jeg spiser så meget af mad hernede, mand. Jeg slår dig. Stuart, nice. Den her tog var langt bedre end den her Mega mind. Det er aften nu. Jeg skal til at seng. Og jeg er delvis nøgen, jeg har kun trøje på. Når man sover alene. Så, det er lækkert. I hvert fald, guys. Vi er egentlig glade så meget, da vi kom hjem. Der fik vi lige lidt pizza. Så var vi i poolen og havde noget aftenshow og sådan noget shit der. Så var vi lige nede i loungen. Jeg fik noget vandmelon, fordi snack off du. Jeg vil godt bruge tiden og den her mulighed, jeg har, fordi nu er man som influencer lidt ansvarlig overfor sin følge, og derfor vil det også være en god idé, og så ligesom også at belyse nogle ikke så snakket om emner her på kanalen, fordi jeg ved, der er mange, der også sådan, snakker om sådan tabu og sådan ting, de ikke er, sådan ting, de er lidt flov over og sådan noget der. Så sådan, der tænker jeg lidt, så vil jeg gerne sådan stå frem og sige, det her det gør jeg også, fordi så er der måske folk derude, der sådan, måske har det på samme måde, og måske også sådan har det lidt, har lidt træls med sig selv, eller fordi de føler, at de gør det samme og sådan noget der. Så sådan, men de skal bare vide, at jeg gør det også, og så er vi sammen om det og sådan noget der. Så det er sådan lidt, alle de der tabuer der, sådan, fordi det har vi og sådan noget der. Det er ikke noget, man skal være skammes over, fordi jeg har også nogle ting, jeg ikke er stolt af. Eller jeg er stolt af det, fordi det er nice. Så, men jeg vil bare sådan fortælle det, fordi det kan godt være, at nogen sådan sidder og tænker, jeg er mærkelig måske, jeg er alene med det, eller, men det er jeg ikke, fordi jeg gør det også. Og det jeg egentlig gør, det er, den her sang her, der sover jeg med. Det er altså voldeligt lækkert, det er ikke kun piger, der må gøre det. Så guys, ny dag, ny morgen, hvad hedder det? Jeg tænkte lidt, at jeg vil besvare lidt nogle spørgsmål, fordi jeg har fået nogle spørgsmål omkring sprogrejser, nu hvor det ligesom er en reklamevideo, så tænkte jeg, at det vil være en perfekt mulighed for at kunne besvare lidt af dem, fordi jeg fik en masse spørgsmål i min første video, og det ene og det andet, og jeg har ikke lige skrevet nogen ned, men der er nogen, jeg kan huske. Der er mange, der har spurgt om, hvad det er, jeg ligesom er på. Det er en sprogrejse, hvor man ligesom kommer på sådan noget undervisningsagtigt noget. Vi har faktisk i dag har vi en aktivitet om morgenen, og så har vi omkring 4 timers undervisning efter det. Så man har lidt skolerelateret i sommerferien, men det er ikke så slemt igen, og man har rigtig meget tid til at hygge sig med sin ven, når man også til at snakke med folk fra andre lande, så man kan forbedre sit engelsk. Det er egentlig derfor, jeg godt er afsted, og det er egentlig det, jeg får ud af den natur, det er, at jeg kan forbedre mit engelsk. En af spørgsmålene, der også har været, det er, hvor meget det kostede og sådan noget shit der, og det har jeg også sendt afsted. Men jeg tror, at turen her omkring, den koster omkring, hvis du sådan skal til USA eller sådan noget, der kunne jeg forestille mig, det omkring en eller anden 50-60.000. Det er jo måske ikke så mange penge, men altså, det er også en tredjedel af det, det er også bare flybilletter der alene, så det, altså, det er klart, det koster meget for at komme til USA. Og så kan man nok sige, at udviklingsår koster nok det samme. Det ved jeg ikke, om det går med EF. Jeg har i hvert fald den erfaring, at udviklingsår, det koster cirka noget der omkring. I hvert fald, det er ikke lige så dyrt per dag, kan man sige, men det er meget mere koncentreret her, du har altid noget at lave, og du får næsten altid, altså du får morgenmad og frokost og aftensmad skal man nok selv stå for, men du får morgenmad og frokost her. Det gør man jo ikke som udviklingsstudent, så skal du ligesom også sådan lave madpakke og sådan noget, og bo med en værtsfamilie. Så det her, det er lidt sådan efterskoleagtigt i sådan 3 ugers tid, og så er det ligesom i det andet land. Og så er der også folk, der spørger, om det er sådan for hjemme og sådan noget shit der, er det sådan lidt, når man har været i 2 uger, så savner man måske lidt at være derhjemme, men det er ikke sådan, du kommer sådan herhen og så sådan, det er ikke sådan, jeg kommer ind og så sådan savner jeg min familie og sådan noget shit der. Men gør det måske for 2 uger, fordi lige pludselig har man ikke nogen rene underjuns tilbage, og så savner man sgu lidt sin mor. Men ellers er det meget fint, man laver altid noget, man er altid sammen med nogle venner, og hvis der er ligesom, ja, for hjemme, så går man bare ind til dem og snakker med dem eller noget, og har det sjovt med dem. Så det er slet ikke noget problem. Hej, man f***ing idiot. Jeg har ikke nogen sokker på, vi ude af bowl. Taper. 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 What is your Instagram? Woody Blanche. Yeah. Follow him. Barcelona. Madrid. Good stuff. Atletico Madrid. Sevilla. No, better Barcelona. Barcelona. Real Messi. Yeah. He's the best. I'm sorry for Madrid fans, but it's okay. What's your name? Luca. Luca. Yeah. And yours? Jacob. Jacob. Yes, sir. He is the YouTuber. Yes. I'm the YouTuber. And you are the... He stole my camera. He's actually a thief. The filmer. Yeah. Okay. Yeah. Okay. And you are the... I'm the course leader. vi har sådan noget talent. Hvad fanden? Vi har sådan noget talentfis nu. Josefine, hvordan har du det med aberne? Jeg gerne vil snakke med dig. Er du træt? Nej, jeg skal lige til livet, tror jeg. Ha ha ha!
synge? Nej. Og Leandro og Niklas er overskudt hjemme. Ej, han er der. Hey! Hvad sker der? Hvad kæft, man, var det sjovt. Pablo! Let's go, Pablo! Pablo! Let's go, Pablo! Are you shy for the camera? En seniorer intro der. Hvad så guys, mand? Det er nok så i vloggen, ikke også? Det var, at jeg ligesom har været ude og bare ude og lave nogle ting. Og det var jo sgu i Disney, hvad fanden var det? Det var Blizzard Park i dag. Sådan en vandpark, der er i nærheden her, omkring et eller andet 50-100 km væk. I hvert fald, der skulle vi være ude i dag, og det var vi sådan set også. Men det var kun i 2 timer, fordi det begyndte at regne. Og så tænkte vores turleder, det vil ikke være noget værd at være derude, for det er ikke nogen, der rigtig havde lyst. Jeg har egentlig lyst til at være derude, men det var der andre, der ikke havde. Så vi besluttede for at gå i outlet i stedet for, og det fortrød jeg faktisk ikke, fordi jeg var faktisk lige på kanten til bare sådan at sige, fordi der var lidt problemer med, hvor mange der kunne i bussen, så sagen var, jeg kunne godt blive hjem. Men i hvert fald, det har jeg i hvert fald ikke fortrudt, fordi jeg fandt ud af, at de havde en voldfed butik, som jeg glæder mig voldmeget til at besøge her i USA, som det hedder Subis, det er sådan en tøjbutik og sådan noget shit der, de har en voldmeget fedt tøj, normalt sådan noget lidt skateagtigt tøj, men det er også sådan, jeg ved ikke helt om det er sådan min stil, sådan noget shit der, men det er noget i den stil i hvert fald. Så jeg har en masse ting her, jeg har købt blandt andet i hvert fald derfra, og normalt laver jeg ikke sådan en tøjvideo her, det er derfor jeg laver det i vloggen, så jeg tænker ikke, det bliver så langt igen, det finder ud af. I hvert fald, jeg kan lige starte ud med at vise noget, jeg har købt, som der ikke var ligesom fra det der i dag. Det jeg har blandt andet købt, det er, jeg har ikke lige det hele her, men jeg har den her Bob Ross trøje her, fordi Twitch, XD. Og så har jeg købt den her, den tror jeg, den koster omkring $30 i Urban Outfitters. Så har jeg den her, den har jeg købt i Zara, den koster omkring $13, den er meget fin, fordi den har også de der blå og røde farver, som jeg er vild med. Så har jeg købt den her, fordi jeg synes, den var sådan lidt golf-vibe-agtig. Og Tuesday's Girlfriend, det er også very nice, you know. Faktisk også samme med, der har lavet. I se det her, det er sådan lidt det samme som dem, der laver golf. De her røde shorts, de kostede omkring $20. Det er også fra Zara. Det er bare meget sådan meget hyggelige røde shorts, der er ikke så meget der. Dem har jeg også købt. Og så var jeg også i Foot Locker forleden. Og der købte jeg blandt andet dem her. Og dem købte jeg egentlig bare, fordi de, sådan, de lignede Louis Vuitton sko. Og det var sådan, det tænkte jeg bare, der kunne være grineren. Så det var Vans, de kostede $30. Og så har jeg fået dem her. De koster $60, og det er et virkelig fedt køb, synes jeg selv, fordi at, jeg synes bare, at de udstår rimelig meget min stil. Prøv lige at overveje dem her. $60 for dem her.
Det sagde mig ikke dumt, Nu har jeg ikke så mange vans igen, men jeg er voldvild med vans, fordi det var sådan den måde, skoen er lavet på. De normale vans er sådan lidt basic, dem synes jeg ikke rigtig er så sjove, og dem er der også mange white girls, der går rundt i. Så dem synes jeg ikke er så fed igen. Grunden til at jeg også viser meget det her i vloggen, det er fordi, jeg vil også gerne vise sådan lidt, hvad man laver på de her e-sprogrejser. Det er blandt andet også, at man lige tager ud og shopper og sådan noget shit. Det kan man også, når man er herovre. Det skal man selvfølgelig gøre, så hvis I skal på sprogrejse eller andet i år eller næste år, så bare sammen. Fordi der er vold meget lir herovre. Og man tænker faktisk i starten, at der ikke er så meget, der sådan, at det er værd, men nu skal jeg se jer, fordi det her ikke også. Jeg har brugt $500 i dag, og det lyder måske meget. Det lyder måske lidt for nogen, det ved jeg ikke, hvis man er, det ved jeg ikke, I don't know. I hvert fald $500 på tøj på en dag, det er lidt meget for mig, men i betrækning af, hvor meget jeg har fået, så er det en ting. Vi starter ud med Calvin Klein her, fordi jeg var Calvin Klein, fordi jeg tænkte bare, I don't know, whatever. Og der fandt jeg faktisk ud af, at de havde, fordi outlet ikke også, outlet det, hvor der er voldbillige ting. Så jeg startede med at købe en masse underjohns. Jeg har bare en masse par her, ikke også, fordi jeg slider hul i dem. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg skider, eller sådan, fordi jeg ved det ikke. Jeg er den eneste, der får hul i min underbukser, sådan nede ved mosen. I don't know. Skriv, hvis I gør. Hvad hedder det? Så det er bare nogle underbukser, jeg har købt, ikke også? De kostede så $21 for tre par. Og det er sådan 150 kr. For tre par Calvin Klein. Så synes jeg sådan, det er rimelig godt. Så det har jeg købt blandt andet. Så har jeg også nogle røde shorts her. Jeg kan ikke helt beslutte mig for, om de sådan er helt røde eller hvad det er. De er sådan lidt pinkagtige. Her på kameraet ser de meget røde. Men de er ikke så meget røde i virkeligheden, synes jeg selv. Det er fordi, der er lidt mærkelig belysning, så under så lige at lave. Men i hvert fald, de er også meget nice. Og bum, se hvor hurtigt dem. Der er ikke så meget der. Og de kostede hvad? Jeg tror, de kostede $30, dem her. Det kan passe. De kostede $30. Underbukserne kostede 21, hvis jeg ikke fik sagt det. Så de her bukser her, de kostede så 35, tror jeg, jeg kom af med. Men jeg havde studierabat, så jeg kunne bruge effektiv procent på det hele, hvilket vil sige, at jeg sparer sådan et eller andet $20. Købte jeg også bare nogle basic t-shirts, så man ligesom har nogle af dem. En rød en, fordi rød er nice. Så har vi også en anden Calvin Klein t-shirt. Det er også bare en basic en. Jeg ved ikke, om det er sådan en kvinde en. Det finder ud af, om det er. Vi kører det bare hurtigt igennem, fordi jeg tænker, det er mere den anden pose, der er lidt sjovere at se. Så har jeg også bare købt et par lidt grå, hvideagtige cargo bukser, fordi jeg mangler nogle lange bukser, som er egentlig fedt og ordentlige, og de her de fedte faktisk nice, og de koster kun $30, hvilket er omkring 200 kroner. Fået på Calvin Klein bukser, det er altså ikke helt dumt. Og så har jeg også bare købt et par sorte, det er nogen sådan, samme slags, altså der er ikke så meget der. Det jeg glæder mig til at vise jer, det er det, vi har her i, fordi at Zumiez er en voldfed butik. Jeg har selv købt blandt andet, nu skal I se, hvor han punkt eller andet. Den her har jeg købt fra Zumiez, deres hjemmeside. Jeg har også et donutbælt, som I måske har set mig på et par gange. Den er også købt derfra. Men det første, vi tager her, det er, at jeg har købt en ny taske, fordi jeg tænkte, at jeg har Montblanc taske. Den er også meget fin, men jeg tænkte, at den er lidt federe. Køb den her. Den koster $65. Alt det, jeg købte i Zumiez, det var ikke rigtig på tilbud eller noget. Det var bare mere noget tøj, som jeg tænkte. Det her, det er USA. Det er ikke i Danmark, fordi de har ikke sådan noget specielt noget her i Danmark. Har jeg i hvert fald ikke fundet ud af. I må gerne skrive, hvis I kender nogle steder, der er selv noget fedt noget. Men i hvert fald, Odd Future taske her, den kostede $55. Og ja, den er meget fed. Jeg havde tænkt på at købe den på et tidspunkt, men nu er jeg over, og så kunne jeg lige så godt på den. Så har vi også en t-shirt her. Jeg købte 7 t-shirts, 2 bælter og tasken der. $300 eller sådan noget. Så det er meget sådan nogle t-shirts her, der er lidt griner om, fordi det her er sådan en DHL-agtig trøje, men der er sådan Dope Express. Så den var også meget nice. Den kostede 29, hvad jeg kan se der. De der Calvin Klein bukser koster forresten 30. Det kan godt være, at jeg kørte lidt hurtigt igennem, men det er fordi, der er så meget. Og jeg gider ikke have det til at være så lang tid. Og så købte jeg den her, så kan folk begynde at kalde mig Finn Holger. Den er egentlig også meget nice. Der er sådan en Odd Future broderet logo her, og den er egentlig også meget nice. Jeg kan... I don't know, skal jeg lave et try-on haul? Så den koster $35. Det var sådan... Jeg tror, det er hovedsageligt $35 for alle t-shirts, der er her i. Hvad er det her for en? Nu bliver det spændende. Jo, det er en Teddy Fresh, fordi hvis I kender H3H3, han laver nemlig også... Eller hans kæreste gør. Han hedder Ethan. Kæreste hedder Healer. Hun har lavet sit eget tøjmærke, og det er til at få herovre i USA. Jeg har faktisk kigget på det på et tidspunkt. Og så fandt jeg lige over det her i butikken, og så tænkte jeg bare, fuck hvor fedt, det må jeg have. Så har jeg også købt 2 bælter, det er måske lidt ens, og jeg har også haft det før. Det er faktisk det bælte, jeg snakker om. Men ja, det passer med min punkt. Og det her, det skal jeg selv bruge. Jeg tror, det her det er proxy for en kammerat, fordi jeg har faktisk 2 af dem allerede. Fordi der er bestilt på et tidspunkt, så kunne man få 1 for 20 og 2 for 30, så jeg købte 2. Jeg har 2 af dem her derhjemme allerede, så jeg tænker nok bare, at jeg køber det for en mætte, fordi jeg har set rigtig mange i Danmark, der gerne vil have dem her, og de går for sådan 400-500 kroner eller sådan noget. Og de koster kun $20 her. Det er god pris. Der fik jeg for $20 hver dem her. Den der Teddy Fresh trøje, den koster $35. Så jeg også købt den her. Den er voldfed, ikke også? Den er lige mig, ikke også? Det er Flower Boy. You know, blomsterdreng, så jeg bare har købt sådan en skjort her. Den er godt nok lige åbnet lige nu, men you get the vibe, you get the point. Den er meget nice til nogle sommeraftener, hvor man bare skal løbe rundt i shorts, tænker jeg. Så fandt jeg også den her. Den fandt jeg meget grineren også. I kan godt mærke, at alt mit tøj, det er grineren, ikke? Er vi enige? Det er så bagpå det der. Det er sådan foran, der står Santa Cruz der. Og så bagpå er der sådan et billede af en baby med en bombe i hovedet. Det kunne nok nogen tænke, at det var Donald Trump, men... Jeg er ikke politisk anlagt, så who knows. Så har vi den anden sidste trøje her. Og den bliver også lidt spændende på at se, hvad den er, for jeg har købt så meget, så jeg kan huske det. Den er griner, den er godt nok large, det er sådan lidt øv, så den er lidt stor, men så putter den bare ned i buksen, så den ser sjov ud. Stay woke står der, og jeg synes faktisk, den er griner nok, for den har sådan lidt,
Der er ikke nogen, der tænker allerede nu, Louis Vuitton og Supreme collab eller sådan shit der. Men jeg ved ikke lige, hvorfor der står stay woke, men jeg tænker nok, det er fordi, man sådan skal stay woke after fakes. Og det er sådan, den er sådan lidt fake-agtig, er den ikke? Men der står stay woke, så det er sådan lidt paradoxalt. Ja, ikke? Så den synes jeg egentlig var meget fed. Den var godt nok kun lidt large, så det var lidt øv, men jeg tænkte, den skal have $35 også. Skjorten der, det var også $35. Det hovedsageligt helt var $35. Og så har vi den her. Det er den sidste. Og det er også endnu en Teddy Fresh en. Den er sådan lidt, jeg skal se den. Det er egentlig bare, fordi der er sådan en lille en teddy bear der. Meget sød og sådan noget der. Og den er også meget nice. Og så tror jeg faktisk ikke, jeg har mere. Og I tænker nok, måske er det meget tøj, måske er det lidt tøj. Jeg ved det ikke. Jeg synes i hvert fald, det er en del tøj. Og jeg synes faktisk også, at jeg har fået en del for pengene, fordi noget af det på udsalg, noget af det ikke været. Og det, der ikke var på udsalg, det var noget mere, hvor jeg tænkte, det her, det kan man ikke få derhjemme. Så det er derfor, jeg har købt det, fordi meget af det, jeg kan godt få derhjemme, det kan man godt med Calvin Klein. Grunden til at købe det, det var fordi, det var simpelthen var så billigt. Ja, det var fedt outlet-priser, fordi normalt, når jeg har været i outlet, har det ikke været så billigt igen. Men altså, det er Calvin Klein, godt nok Calvin Klein jeans, jeg ved ikke, hvor stor forskel det gør. Jeg får noget sådan noget Versace jeans, det er sådan discount-mærke. Calvin Klein jeans, det er også deres discount-mærke-agtigt noget. Men i hvert fald, jeg får nye underdrenge, det er altid lækkert, fordi man skal altså have ren underhakker en gang imellem, når man er på ferie. Så det er nice. Og så har jeg selvfølgelig også købt nogle af de her trøjer her fra Sumis. Og jeg synes, Sumis, de har nogle fede trøjer. Man kan også godt købe en fra deres hjemmeside, men der skal man så betale 12, når man får dem. Jeg betalte 12 min pung, 2 bælter. En pung koster omkring $70 med fragt. Du skal også betale 12, sådan 120 kroner ordentligt, 150 kroner ordentligt. Det var ikke så galt igen, fordi det var DHL, så det var fint. Men det var stadig sådan lidt. Nu hvor jeg er herovre, og jeg kunne få det lidt billigere, så gør jeg jo det. Men dollaren er også stedet til sådan 6,5 kroner. Det er sådan virkelig meget. Folk tænker nok sådan, stadig dollaren er 6 kroner hver, det er den ikke. Jeg tror, jeg betalte 6,66 i kurs, da jeg egentlig kaldte Klein. Så det er meget. Men i hvert fald, alt det, jeg har købt i dag, det har cirka rundt regnet kostet mellem 500 og 550. De her sko her, Vans, de har kostet $60, og jeg synes virkelig, det er en voldfed pris for sådan et par fede sko. Jeg har ikke fået dem på med nu. Jeg prøvede dem ud i butikken, men jeg har ikke fået dem sådan taget ud af boksen og så prøvet dem ordentligt. Jo, jeg kan også lige vise noget andet, jeg har købt. Det ved jeg, det har jeg nok set. Jeg købte jo den her Google Home her, og så købte jeg også en mere. Jeg kan lige se, hvordan den ser ud. Ideen er, at man kan sætte den på et natbord, og så kan man jo ligesom et eller andet sige, hey Google, what's the time? Så siger den klokken. Hey Google, play Spotify in the living room. Så kan jeg få den til at spille Spotify-musik ind i på min soundbox, for eksempel når jeg er derhjemme. Det kan vi se i min flyttevlog, eller ikke min flyttevlog, min house-tur, når den kommer ud. Og så køber jeg også den her, fordi det er sådan, man kan ligesom programmere en eller anden højtaler, man har, hvis man nu har en eller anden soundbox, som jeg har. Nå den her til, sige, hey Google, play on soundbox. Så spiller den på den her, som er tilsluttet soundbox. Voldt smart. Man kan navngive dem ind med appen der. Jeg har faktisk også tænkt til at købe noget andet. Jeg har købt noget andet også. Men det er ikke rigtig noget, jeg kan vise jer nu, for det er noget, jeg har bestilt. Og det bliver en anden video, en standalone video. Fordi det er faktisk spændende, fordi det er ikke noget, I har regnet med, jeg har købt, tror jeg. Så i hvert fald, den skal I glæde til. Og ja. Jeg ved ikke om det er det for den her vlog, fordi så kan vi også lige lave noget andet vloggings. Jeg tror, der er rimelig meget content her i hvert fald. Jeg sidder og snakker meget hurtigt, jeg kan se, der er lavet 12 minutter. Så i hvert fald, jeg tror, det er det for den her video her. Hvis I godt kunne lide vloggen, som så meget som det nu var, vi har ikke lavet så meget spændende de seneste par dage, fordi der har været nogle ting aflyst, der har været nogle ting huller til bulter og sådan noget shit der, så for eksempel det der dag, der vil jeg ellers kunne optage noget, fordi jeg er i vandland, så. Skal I helst ikke blive både på kameraet? Ja. Men jeg har også prøvet at bestille sådan en A7 3, men det har de ikke nogen af tilbage i USA, så det er jo lækkert. I hvert fald. Jeg var inde med videoen, og hvis I godt kunne lide, hvor jeg sad og ligesom viste noget tøj frem, som jeg har købt. Jeg tænker lidt, det er noget, som ligesom ikke så mange går rundt i. Og jeg tænker også mere, det fordi det er sådan noget, det er lidt noget specielt tøj, det er lidt noget sådan skrigende tøj. Det er sådan, folk vil måske gerne være low-key om det, i hvert fald se sådan noget kvindetøj. Det er sådan, der er mange skrigende farver og sådan noget, men det er der ikke rigtigt med drengetøj. Det synes jeg, det er lidt mærkeligt, men det er nok fordi drenge, de ikke gider gå i sådan noget skrigende tøj. Det gad jeg heller ikke selv for nogle år siden, men det var sådan, det var fordi jeg gik op i tøj der. Men nu hvor jeg endelig går op i det, mand, så er det jo fucking fedt, at man ligesom kan finde noget lækkert, ikke også? $35, mand. Grineren af trøje her, ikke også? Fordi jeg gider ikke. Altså, der er nogen her på turen, de har brugt $400 på et bælt. Og der er en anden, der også var derude i dag, han brugte $500 på sådan de der task, der man har her. $500. Jeg har brugt $500 på alt det her. Alt det, der ligger her. Jeg har brugt $500 på, og ikke en enkelt lille task. Det er altså. Så synes jeg også, det er meget mere det værd. Samt noget af det, det er også unikt og fedt. Så i hvert fald, guys, jeg håber, I nåede videoen. Og tak til EF også for at sætte mig afsted, fordi der er også en reklame for EF. Og husk nu, der ligger sådan noget brochure og sådan noget shit nedenunder, hvis der er, I gerne vil se, hvad sprogrejse handler om, og det ene og det andet. Vi er ved at nå til vejs ende med min sprogrejse. Jeg har været, jeg tror, vi skal hjemme om en uge. Mindre nu. Håber, min pakke så kommer ind om en uge. Det var træls, hvis den ikke gjorde. Men i hvert fald, der ligger link til sådan noget nede under. Hvis der ikke er, man ser det, der er også en sommerkonkurrence, man kan deltage i. Den er også nede under. Og det synes jeg egentlig bare, I vil gøre, fordi at sprogrejser er ikke også. Det er fedt. Der har været lidt huller til buller med den, vi har været på. Jeg ved ikke lige helt hvorfor. Det har noget med
er det noget værd at gøre sådan måske det eller andet. Men i hvert fald, jeg vil sige, den her location her, der er jo andre sprogrejsersteder, man kan komme til. Nu kan jeg ikke snakke for dem alle sammen, men jeg kan sige så meget. Jeg tror, grunden til, at man hovedsageligt skal vælge den her, det er, hvis man godt kan lide vandet meget. For eksempel, vi har en pool lige her ved siden af. Vi har en strand lige dernede. Og så skal vi skal også ud det der blizzard shit der. Det kommer vi så ikke desværre, fordi at der har ligesom regnet sådan noget der. Så det var lidt træls, men i hvert fald, og så selvfølgelig også, der er noget undervisning også. Jeg er ikke sådan helt fan af det, men altså, det er meget fint, fordi det er jo ikke altid, man ligesom lige, det der læring der, det er lige noget af det fedeste, man synes i verden, men det hjælper trods alt en, hvis man gerne vil snakke noget bedre engelsk. Jeg føler i hvert fald, at jeg selv har begyndt at snakke meget bedre engelsk, efter jeg kom herned. Især også sådan med andre mennesker, fordi det sådan, så kan du stå og have en samtale. Jeg bestilte faktisk en sandwich her i går. Jeg tror, det var i forgårs, det kan jeg ikke huske. Men jeg var nede i den lokale supermarked, og der bestilte jeg en sandwich, og der stod jeg sådan og snakkede med ham, der mand bagved, og han spurgte sådan, hvor jeg kom fra, og hvad jeg lavede her, og det ene og det andet. Så det var også meget hyggeligt, og man får helt klart, ligesom på 3 uger, der er meget, ligesom man kan ændre sig med sit sprog, synes jeg selv. Også hvis man nu for eksempel ikke gider et helt udviklingsår, så er sådan en sprogrejse, der er lidt mere koncentreret. Så det er også sådan lidt, det er lidt hyggeligt, fordi det er sådan noget efterskoleopholdagt, så man sådan, der er mange mennesker, laver lidt og skæg og fiser ballade og sådan noget der, ikke? Men det, ved du hvad, det må jeg selv opleve, hvis det er. Jeg skal ikke sidde og sige, hvad der kan ske og hvad der ikke kan ske. I hvert fald, jeg håber, I nåede videoen, og hvis I gjorde mig, meget gerne smidt like. Tjek mine andre USA vlogs ud, og tak til jer for at sætte mig afsted, mand. Hey, vi ses. Det gik stærkt, det der. Er vi enige, mand?